Det var så mit livs korteste færgetur, fordi jeg har jo altid sejlet mellem, det har både været Svendborg og Forborg, og nogle gange også Mommark Og Israel. Ja, for at komme til Ærø. Det er jo alle sammen forbindelsen mellem Tel Aviv og Søby. Så nu er vi tilbage. Nu er vi jo i det danske land. Ja, nu er det fandme blevet varmt. Og nu er det blevet pissevarmt. Ja, så nu er det af igen med trøjerne. Og af med skoene og... Ja, det kan jeg desværre ikke sige, fordi jeg har jo mine drivers shoes på, som jeg lige kan se her. Godt der sgu lidt modeblok i det. Det er en rigtig gammel Puma-sag, sådan en Pelé-version, lidt Brasil. Jeg har faktisk fået den af Nico. Ja. En god mand. Ja, Nico han er en rigtig god mand. Så nu sidder vi og sveder og venter på... Ja. Der er nogen, der lige har tabt sine bilnøgler. Nå, jeg får rettet Hvilket jo og det er jo er så rimelig kritisk i forhold til at man har et tidspunkt, hvor man skal have den her færge jo. ja, specielt hvis man er den forreste bil, Ja, så er det ikke så fedt at der er man sgu nok lidt upopulær. få lidt røde ører måske, og man ikke holder styr på sine nøgler. Ja, og det skal du nok stå for. Ja, jeg skal nok sørge for folk, de får blodrøde ører. Ubehageligt, men ja. Bider øret af. Mike Tyson kalder nogen det. Nogen. Er du bekendt med det, den historie? Ja. Det er mærkeligt, alle ved det egentlig. Og her har vi jo Garmin igen. Ja. For lige lidt mere at se på det for kæft, for det er en drømmesag. Det er lige før, den skal i brug, tænker jeg, hvis vi skal ud på eventyr nu. Jamen, så skal vi jo nok havne... Ja, havne hvad melder den her, Johan? Hvad siger den til os? GPS-modtagelse mistet. Så det viser i sandhed, hvad det er for et navigationsmodul, vi arbejder med. Jeg tror kun, der er en måde at dulle nævne på, og det er ved at bruge Generals Extra Strong snus. Der ser den lægger 1,8% nikotin. Så rimelig tunge sager. Men svenskerne, de er jo kendt for deres snus, så det bliver man jo nødt til at prøve. Nej, det var ikke også. Oh, hvad? Det tror jeg faktisk næsten var. Og vi går lidt og tænker over, hvad vi skal kalde vores videokanal her. Vi er jo lidt kommet frem til måske noget. Ja, Johan, hvad siger du? The Road Trippers. Fordi at, selvom det her er vores debut, så er det jo, har vi jo tænkt, at det skal fortsætte. Vi skal køre nu. Det er en del af roadtrip, der Ja. kører bilen. Så vi har jo tænkt, at det skal fortsætte til sommer, og vi også skal ud og roadtrip lidt. Det bliver så en lidt ældre sag. Ja. Ja, jeg har hermed taget en træstam i. Vi kommer nok ikke til at høre meget mere fra Lyngland. Nej, ikke lige i dag. Måske næste dag. Jeg håber ikke, man skal vise sin billet igen, for jeg er lidt tvivl om, hvor den er. Vi har i grunden ikke vist vores billet. Jo, det er vi op med. Ja, det du købte. Ja. Så det må vi faktisk lige ved det næste. Jeg tror ikke, det er en god idé. Den er faktisk lige her. Altid godt at få lidt nøje på, ikke? Vil du have billetten, så mister vi jo helt sikkert den. Jo, tak for Så tillid. får vi lige lidt flettepligt. Flettepligt. Hvad er det nu, man siger, jo? Når stregerne slettes, så skal vi flettes. Yes. Hvad er det? Er det Silas, hvad er det nu, der siger det? Det er Hakim. Nu er han. Eller Kahim. Hvad fanden er det? Hvad er det? Men er det ikke fra... Aktivitet. Ja, hvad siger de? De siger flettepligt. Nej, hvad er det, de siger? Hvad fanden er det nu? Det er Leif Wilfeldt, de siger. Ja. Men jeg har slet ikke været inde i den mindset. Når 2 streger bliver til 1, min bror. 2 streger bliver til 1, min bror. Eller sådan noget. Flettepligt. Yes. Flette min. Men det er... Flettepligt. Jeg kan mærke, det er en rar følelse at have sådan 3 stykker snus i. Nu vil vi se, om det bliver opkast i lovfede stråle resten af turen hjem. Så skal jeg jo nok tage over. Ja, du kan jo køre bil. Ja, det kan jeg jo. Ikke helt lovligt endnu. Nej. Der er også ret mange mennesker, der kører ulovligt. Uden noget kørekort. Jeg mødte for eksempel en fyr på Thylejren her for 2 år tilbage. Deroppe i Thylejren for at dække den igen som endnu en af vores sociale eksperimenter. Så mødte jeg en fyr, der kaldte sig selv Banjo. Og han sagde, at jeg kunne godt få et eller andet af ham.
hvis jeg kørte efter ham. Så han sprang på sin knallert. Og han forklarede mig, at jamen, han var simpelthen blevet taget flere gange uden kørekort i bil, så han havde fået frataget bilen og så videre. Så han lever det gode liv op ved Thylejren. Han boede faktisk hjemme med sin mor og far. De havde 3 hunde. Jeg kiggede ind ad et vindue, og der havde de simpelthen besørget over det hele, de der hunde. Det var fandme klamt. Gammel var Banjo? Eller er Banjo? Men jeg ved det ikke. Han er vel noget, der ligner sådan 30-40 år. Nå. Eller jeg ved det ikke. Det er svært at se en mand, der er så medtaget af livets strabasser. Ja. Nu må vi se her, hvordan vi kommer ud her. Hvis den her ensporet, så kommer det nok til at tage noget tid. Der er jo ikke så mange mennesker, der stoler på folk i Peugeot. Nej, eller Peugeot for den sags skyld. Ja, afhængig af dialekten. Ja. Men der har vi jo altid været forskellige. Ja, det har du været lidt mere en nordlig mand. Og jeg troede, jeg har ellers været i Sydfrankrig den eneste gang, hvor jeg har snakket fransk. Der tror jeg sgu, du har misforstået noget. Men det var jo været, det var jo jeg tror det var sydøst Frankrig. Hvor har du været? Jeg har både været i Paris og i Provence. Ja. Tæt på Nice. Ja, og hvor ligger det henne sådan? Det ligger jo ret tydeligt. Ja, syd hvor den? Syd, nu skal jeg lige tænke mig om. Jeg kan på, hvad jeg siger. Ja, det er bare prøve dig frem. Det er sydøst faktisk. Også sydøst, ja. Fint nok. Nu tager jeg så lige... Kan vi måske lige få en adresse her, så vi ikke kører... så Garmin ikke fører os på arbejde, som plejer. Ja, vi skal jo hellere have en god Garmin, sådan at vi ikke kommer det rigtige sted. Ja, der er ingen grund til at køre efter egen intuition. Nej, der er ikke nogen grund til at komme det rigtige sted hen. Nej. Har der aldrig været. Og det er også interessant i forhold til det her med videoblogs, og hvor almindeligt det er blevet. Og det kan man hurtigt drage en parallel mellem det at lave blogs og så bruge GPS, fordi i gamle dage, der brugte man jo kort. Og det er der jo ikke nogen, der rigtig bruger mere, når de finder rundt i deres biler. Måske vi har mødt en mand, som måske stadigvæk benytter sig af det. Han hedder faktisk Ebbe. En interessant menneske, vi har stiftet bekendtskab med. En mand, der faktisk lige er kommet ind i Anders Boss familien lige fra højre af. Han... En gudsbenået trækpersonist. Ja, han er Karens far. Karens far, ja. Han lesber meget, så han er jo... Han kan godt lide at spille Bethune. Ja, han spiller jo i et jazzorkester. Ja, som han selv sagde. Insisterede på meget, at Johan vi skulle knytte nogle ord til Jakobs 50-års. Jakob, som er Anders Boss' far. Hvilket var lidt specielt for os, fordi at vi følte, det var noget højtideligt. En lille tradition, der er svær at komme ind og leve op til, når man kommer som betalte DJ's. Ja, men så lige pludselig, som aftenen skred frem, så fandt vi ud af, at det var bestemt ikke højtideligt. Det var fandme... Det var sådan nærmest gået sådan lidt af Danmarksmesterskab i at drikke sig stivt over. Ja, så, og man må sige, at der var mange delte førstepladser. Ja. Lige pludselig så blev vi stive nok, og så sagde vi, ja, vi gør det sgu alligevel, og så videre. Og alle folk var jo sådan set meget stive. Og det viste sig så, at de kunne åbenbart godt lide noget rap alligevel, selvom mange af dem startede med at tage lidt afstand fra det. Ja. Selv Anders Boss' farmor må det være, som er omkring de 80 år, tror jeg, eller 70 eller sådan noget. Omkring de 180 år gamle. Ja, hun kunne faktisk også godt lide det. Ja. Så det var faktisk en god oplevelse for os begge to. Ja. Start ny rute. Lad os se, hvad der sker her. Ja. Og så har vi jo også set en giraf på turen. Det er rigtigt. Det var lidt sjovt. Det var fandme sjovt. Kan du ikke forklare det? Jo, altså vi kommer kørende lige lidt vest fra Skåne der. Så jeg er lige ved at falde i søvn over rattet, men så vågner jeg op, da der lige pludselig står en giraf midt på vejen. Og brøler i hvilken sky. Det var helt fantastisk at se. Der var også, jeg hører så senere lige på radioen, deres P4, at der er nogle dyrepassere, der simpelthen er kommet til at hælde, i stedet for at hælde vand i vandskålen, så har de hældt giraføl i.
Og man ved jo godt, at det er en meget farlig kombination, men det går også tit Det højt. startede jo bare som en practical joke. Lige pludselig, så var der var altid den ven, som ikke helt kan se grænsen. Og det var så ham, der var her, som så havde udført det. Hvilket så endte ud i, at de blev ekstremt beruset, de her giraffer. De er løbet rundt i det skånske område. Det er fuldstændig skørt. Det glemmer jeg sjældent. Det er deres naturlige habitat, jo. Det må man sige. I Skåne, ja. Meget almindeligt syn. Ja. Også fordi, at der er mange indbyggerne, som også, hvor man også skal drage paralleller altså fra giraffer til dem. De er sgu nogle mærkværdige mennesker. Ja, men man ser nærmest flere giraffer i Sverige, end man ser duer. Ja, det er rigtigt. Det vrimler med dem overalt. Det er sindssygt. Når de først bliver stive, så er der ikke nogen, der kan have deres trækrone i fred. Altså, alle træer er fuldstændig pillet deroppe. Altså, bøgen er lige sprunget ud, og bøgen har lige mistet sin trækrone der. Det er kraftedeme. Det er virkelig et stort problem, og det er jo, og giraffen er en af de mest truede dyrearter. Så, altså, de kan ikke gøre noget. De er svære at fange på grund af deres lange nakke. Og de er også ved at udvikle sig til at blive et problem på Systembolaget, fordi at de opkøber, de bestiller simpelthen forud flere tusind paller med giraffe. Man kan ikke helt få styr på det deroppe i Sverige. De har selvfølgelig mange bolde i luften, svenskerne, men det her... Nu vil jeg gerne lige stoppe dig hurtigt. Ja. Det her, vi når til nu her, ikke? Det er en rundkørsel med lyskryds. Og det er den eneste i Danmark. Ej, ja, det er rigtigt. Det er nemlig rigtigt. I skal næsten lige prøve at se den. Når vi kommer lidt tættere på, det er meget specielt. Det havde jeg ikke troet, jeg skulle opleve i mit liv. Nej, heller ikke mig. Så det var jo Garmin igen, der førte os. Altså, gudsbenåede Garmin. Ikke et øjetørt. Nej, nu er det så lidt interessant, hvad for en afkørsel vi skal tage her, Jon. Du skal der når du får filmet det her. Nej, lige frem og vise det her. Se her. Her har vi, nu kører vi rundt. Nu bliver vi jo smidt rundt i rundkørslen her. Der har vi nogle lyskryds. Jeg tror, vi drejer af mod København nu. Ja. Nu er den Garmin snart til at finde en satellitter. Ja. Den kører. Den kører, og vi er på rette vej. Vi smider lige Garmin på igen. Sådan der. Yes, sir. Ja. Der er 12 her. Maut og vejafgift. Det. Nå. Skal vi simpelthen til at... Der har vi et teknisk museum. Det lyder med teknisk. Så må vi lige se om Jakob Boss han ikke giver, hvis der nu er vejafgift, eller hvad du siger. Ja. Ja. Det er sgu ikke noget problem. Nej. Nå, men skal vi lige sige tak for nu, og så ses vi jo bare om lidt. Det er på den anden side. Hej.